Nå jo, hvad er det, der skal til konfirmation? Hende til min fætter. De har sat til det. Wow. Ja, det bliver mega hyggeligt. Så sødt lille jumbo. Lytter du? Ja. Hvad, har du fået fundet din tekst, du skal op i til danseksamen? Nej, altså jeg er så stresset over det, seriøst. Bare tag det roligt. Jeg kan anbefale dig at meditere, det virker sådan virkelig, så finder du sådan din indre ro. Altså, hvad fanden? Er du mærkelig, eller hvad? Ja, sådan, du sidder bare lige og manifester sådan en god karakter. Nej. Kan ikke tæmme eller tøjle det, jeg ser dem rulle med øjnene. Men jeg er så fucking fløjtende. Nå, sidste gang der gik vi i gang med 2. verdenskrig. Er der nogen, der kan huske, hvem der starter den? Nej? Jo, det var Putin. Rallet, hvorfor kommer du for sent? Jeg glemte lige at have skole. Hvad siger man så? Jeg kommer ikke til sundskole. Okay, godt stop. Jeg forstår det overhovedet ikke. Okay, men altså, det er rimelig simpelt. Du skal bare sige her, x er lige med 3, her og y det er lige med 10. Så vil jeg fjerne x'en på den ene side og den anden side samtidig. Så hvis du gør lige det her, så kan du se svaret er 2. Det er meget simpelt. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Forstår du det? Jeg forstår det overhovedet ikke. Det er okay, Mathilde. Vi kan ikke alle sammen være lige så kloge som Gustav. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Ej, det var så træls, fordi jeg var til dans i går, og det gik bare overhovedet ikke godt. Alt gik forfærdeligt. Ej, Freja, det skal nok gå. Nej, Benja, jeg overvejer virkelig at skifte Kulabali ud, seriøst. Han har ikke gjort det særlig godt for tiden. Okay. Jeg ved det ikke. Hvad så, gutter? Hvad så? Jeg hører OB, de ikke klarer sig ret godt lige for tiden. Hold din kæft, Christian! Jeg gider ikke snakke med dig. Det var så min fremlæggelse. Så er det strenge vigtigt. Jamen, jeg har jo om 2. verdenskrig, og den startede jo i 1939. Hvordan er vejret så dernede? Ja, det er ikke fordi du er meget højere end mig, men okay. Hvordan er vejret så dernede, Jessica? I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. Altså, jeg siger bare til dig, at fjerne topskat, det er en dum idé. Det er det jo ikke. Det er det jo. Altså, kom med et modargument til, hvorfor det skal. Hvorfor skal man straffe dig for at arbejde hårdere end de fattige? Hvis du har taget en 11 år lang uddannelse, hvorfor skal du så betale eller mere i skat end en, der har taget en 2 års sosu-uddannelse? Fordi at det går ikke op, når sosu-hjælper, de gør mere for samfundet, end de ikke gør, men de tjener mindre. Så du siger, en sosu-assistent gør mere end en læge? Ja. Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svageste beskytter samfundets vogter, danernes lys. Jeg skulle ikke også have med dem, de smagte virkelig godt. Fordi jeg er ben, pigerne på gulvet, ja de ved at jeg er ben. Ej, jeg tror jeg springer over. Jeg skal også være Danmarksmester næste måned. Hvad får du egentlig blevet lavet, Mie? Du er egentlig pisse brækker. Ja, du er en baluma. I've got a tragic tale for you. Dingelingeling. Hvad så, mand? Altså sagde du din ost? 9. B, vi skal have den her opgave 2. Det er, som I kan se, så er der 2 boxsquats her. Mikkel, hvad laver du? Ja, lige 2 sekunder. Altså, når du siger, den smager meget ost, eller lugter meget ost, smager den så også meget ost? Ja, det er træls. Og jeg er så glad for mad, jeg er så glad for mad. Er man bare mæt, går det hele let. Kom så med det fyldte fad. Nå, Sarah, hvorfor var du egentlig ikke i skole i går? Fordi jeg var syg. Syg. Ja. Ej,
Jeg magter bare ikke det i skole. Skal du så lave noget spændende i weekenden? Jeg skal se noget. Hvad skal du lave? Jamen, jeg skal hjem og skille den der knallertade, fordi den vil altså bare ikke køre. Det var også det, der er sådan drengene der. Fordi sådan har jeg altid været. Skal du lave noget spændende i weekenden? Mhm. Hvad så backpack? Hvad så, mand? Hvordan går det med musikken? Det kører bare derudad. Skal du høre ny single, mand? Okay, ja. Det kan vi. Backpack, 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 on the backpack. Julie, hvad laver du? Ja, lige kæft. Ja, okay. Vi spiller Fortnite. Vi spiller all day, all night. Nå, var det ikke et eller andet med, der skete noget nyt i Ukraine? Du er jo selv derfra, du ved jo alt om det. Nu hører du her, at være ukrainer er ikke mere eneste personlighedstræk. Ja, det er jeg sikker på, men hvad er det egentlig, du hører til her? Så er min nye knaller, Hjalte. Ja, du kan så lige til størrelsen. Hold din kæft, din fucking Galori-container. Du får starte med min fucking skur derhjemme. Kom her, din fucking hvide. Og så der altid var en weekend, jeg bare holde min kæft, og så var sådan, hvad folk snakker du om, og så min mor var sådan noget. Altså snakker vi om Emilie eller Karl? Nej, vi snakker om Mathias. Jeg synes sgu da Karl i starten. Ja, men Mathias, han sagde det også, og så blev jeg fucking sur. Og så var jeg bare sådan, nå. Og så spurgte jeg ham bare, hvem sagde det? Du mener, hvad sagde det? And there's Syria, Lebanon, Israel, Jordan, both Yemen, Kuwait and Bahrain. The Netherlands, Luxembourg, Belgium and Portugal, France, England, Denmark and Spain. Altså Christian, kan du bare holde din kæft, altså? Og hvordan er din weekend så gået? Den er gået fint. Hvordan din? Jeg har det sgu så godt. Mikkel? Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. Hvad var det nu alarmcentralens nummer, det var? I can't remember the words to this song. Ej, jeg er fisk, kom! Ja, virkelig. Jeg har tjent 1 million, og gratten tår på hver en kron. Please, jeg har taget en billet. Jeg kan desværre ikke se. Jeg har en hund med 4 poter, en på hver sit ben. Hey, venner. Ja, hej. Ja, det var fordi, jeg tænkte på, skulle vi ikke mødes ind i Odense nu her? Var det ikke her ved Fritsen? Nej, det har jeg sgu glemt. Det kan jeg sgu nok ikke alligevel. Er det nu det dyr igen, Benny? Ja, det er det. Nå, okay. Men kommer du ikke herind? Nej, det kan jeg ikke. Sorry. Hvad er det farligste dyr i verden? Svaret er en vandrende pind. Godt. Men når vi skal lave de her 3D-figurer i GeoGebra, så har vi menuerne heroppe, og der kan man vælge pyramide for eksempel. Man kan også vælge prisme. Hvad laver du, Johannes? Jamen, det er bare gains. Så er det Ik, og så hvis Jessica, kan du sige, hvad der kommer, hvor Jessica er? Flyttede hun ikke i går? Jo, hun flyttede til Vejle. Hun kommer nok lige om lidt. Igen? Ja. Okay. Morgen? Hvor har du været? Der var trafik på motorvejen. Okay.